Green. Fuck off. Nej. Hvorfor har vi 2 FK? Green, please fuck off. I will shoot you in your butt. Vip, Vip, hvad laver du? Det var ikke mig, det var ham der. Ej, du er bare en løgner. Hvor prøver han ind på ham der? Jeg vidste bare, der var en der. Jeg vidste bare. Var der ikke? Jo, det var. Jeg er bagfra, jeg er bagfra. Kommer nu. Kommer der en? Ejne klam! Ejne klam! Ejne klam! Ejne klam! Ej, nej. Tag min scout. Nå, du har ikke. Vip, for helvede. Jeg står på balkongen. Okay, kun for dig. Fordi at... Er der nogen, der har testet ud, at man kan boostes op på det her fucking hønsehus-ting her? Kan man det? Oh, fuck! Prøv det. Kom den, Vip, hvis du vil noget. Nej. Der skete mig! Han er ved bag døren, bag døren. Der kommer en, noget med. Fuck no. Jeg skyder mig. Flyt jer nu! Det er ham der. Det lyder jeg tæt på det. Hvor er han? Det er over hele MVP! Sådan overalt! Virkelig! Fucking overalt! Det er helt små på hånd! Det hele skal nok gå det. Kom ind og færd døren. Den kommer på midten. Han flok slår godt selv. Tag dem nu, Vip. Jeg gør det. Jeg tager dem hårdt. Og det er virkelig godt. Jeg kørte den. Slæb ud! Nappes en gissel endnu! Please shut up! Den der skin du har, der er sådan der gul og sort og hvid. Nå, okay. Ja, det lignede det. Seriøst. Nu er det bare en stylish. Det er ikke engang min. Er det ikke? Nå, det var Brun, der købte den. Nej. Jeg var sammen med op. Godt så. Og bagfra. Der er en bagfra, der er 0 mand. Jeg sværger, det er 0 mand. Vip, red mig. Vip, vi kan gøre noget boost. Shit! Vip! No-scope! Jeg spiller en no-scope glitch. Blå, han roller ham. Jeg kan bare se det på mappen. Det var godt. Shit. Flash. Han blev ikke flash. Prøv lige så stille. Stille en AP frem og så stille. Ej, fuck. Ej, jeg tager screenshot der. Prøv lige sådan du kan se det. Ja. Ej, jeg hader. Ej, jeg hader. Undskyld, Vip. Det var du held. Skal vide, man sidder ninja, skal vide med det. Jeg lader mig som. Okay, fuck. Det er ikke. No scope, only no scope. Fuck, han var meget skyde ud i AP det hele. Han er flashy nu, bare. Nej, hvor det er jo lidt. Ej, rip. Hvad det prøver jeg egentlig på? Hvorfor blev han ikke bare på balkonen? Han ved det. Jeg kunne lige have fået wallbang. Jeg kan ikke det der. Wallbang søvs. Ej, det går fedt, hvis det er sådan der. Så gør man bare. Jeg hopper derop, så hopper jeg bare ned, når der kommer ind og bare suser ham. Lige i ballsækken. Lad den være med tablen. Yes. Sådan hans balls bare begynder at Der må der være noget. Og jeg håber, han dør. Ole, hørte du, hvad jeg sagde? Jeg søvser bare lige bollerne. Sådan at deres balls bare begynder at hoppe op og ned. Og bare begynder at disco dance. Bare ej, det er sådan... Vi er for helvede. Okay. Skal nok. Jeg tør ikke gøre noget. Kom nu, Vip. Vip, du må det gøre noget. Gør det ondt, Vip. Ja, Vip. Ja, for helvede. Kør om, Vip. Gør det ondt. Grineren. Jeg fucking tager den her nu bare. Hvor er båndene? Børnebørn. Snappe. Børn. Tag dem.
Kør. Tag børnene. What? Det er igennem. Hvem var det? Ej, hvem var det der? Jamen, Osemesteren. Jeg kunne ikke ninja den. Jeg har... Nej, hvor... Jeg kunne sgu da sjovt. What? Nå. Kunne du stemme nej? Flash det! Der kommer, jeg kommer. Hvad tænker de på? Jeg kommer dog. Flash den! Flash den! Flash! Nej. Du er alt for gros. Søren er hår. Du er alt for gros. Og jeg kunne se det igennem. Ad, ja. Hej. For helvede. Han er lort. Der er vi. Løb. Og løb, og så bare ninja den for hårdt. Jeg afleder, så løber du bare ind og ninja. Hold nu kæft. Kæft. Det kunne sgu da være fucking godt. Jeg kører den med. Bare skyd. Og hvis han kommer mod den, så dræber han. Flasher bare. Jeg smukker dig. Nej! Det er 1 sekund! 1 sekund! Nej, det er bolden! Det er 1 sekund, og så døde jeg! Große Vip. Jo! Det er sygt. Du er så groß Vip. Der var nogen mand. Jeg tager ham. Prøv. Jeg har set mig. Grussøren! Han kommer bag dig, Nej, jeg har kommet bag ham altid. Der kommer også en bag dig. Oh my god. I All-Day, har du ikke nogensinde lagt mærke til? At sådan M4-hackers? Oh fuck! Så kan lære det, man. Ej! Må jeg se dig spille Vip? Kom lige, kom her. Hvad? Jeg skal lige have kondomen. Det kommer! Flyt dig! Crouch! Gå ned, crouch! Jeg kan ikke komme ind. Nej, din klamme kondom. Jeg sætter lige kondom på, nu skal vi have lyddæmper. Jeg løber ud og tager ham. Jeg kan ikke komme ind i. Jeg er ked af at sige det. Han kan ingenting. Det er sådan, det er dræber. Klet. Kør. Halløj. Hvis jeg skyder dig, nej, jeg tror det. Han er der ikke. Halløj. Halløj, siger børn. Bam! Han er second mid. Ja, jeg kan bare se det. Gør det ondt. Bare løb. Bare gør det. Vip. Kom så. Den er pitte. Hvorfor du ikke så kunne du have taget ham? Det ved jeg ikke. Barbecue lige en. Ej, det er klamt. Gør den ondt. Bare vis den, hvad du kan, når du ikke